Jakob Kielsen, vi er godt, kom godt tilbage her fra ferien. Gensyn med Trubersdag. Hvordan har det været for dig? Ah, det er dejligt. Efter et velfortjent ferie til spillerne, så er det dejligt at se dem igen. Dejligt at se ens trænerkollega, dejligt at se spillerne, og dejligt at være i gang igen. Nu kan vi ikke holde ud og være derhjemme mere. Nu skal vi i gang. Vi glæder os helt vildt. Det er en kort opstart, så den skal have fuld gas, og vi kan ikke vente på at komme i gang igen. Du siger selv fuld gas opstart. Det er to år, hvis man kombinerer dem, så lyder det måske meget med fysisk træning. Får du selv lov at arbejde lidt på truppen her i starten, eller er det Jens Brønd, der har dem hele tiden? Ej, i og med, at det kun er en preseason på 5 uger, så er man nødt til at både arbejde med det fysiske, men også med det taktiske, og det tekniske og det mentale, som alle fire parametre bliver blandet sammen her i opstarten. Det er klart, her i starten der er lidt mere fokus på det fysiske, men i og med, at spillerne kun har haft små 3 ugers pause, hvor de er blevet sendt hjem med et løbeprogram og en chip, så vi også kan løje med, hvad de har lavet. Så de har fået lov at holde ferie, de har også fået lov at spise en juleand, men vi har bestemt også kunne se, hvad de har lavet. Og det vil sige, at det er jo ikke sådan en traditionel opstart, hvor man har 5 måneder eller 3 måneder på en grusbane til at få spillerne i form. Altså, vi har 5 uger, så det er egentlig bare en kamppause, hvor vi så, eller turneringskamppause, hvor vi så kan lægge lidt på, og vi kan eksperimentere lidt her i starten. Og så handler det om at finde ind i rytmen igen, så vi står bedst muligt rystet til et vanvittigt spændende forår. Og i forhold til at finde ind i rytmen, så er de kommende træningskampe naturligvis vigtige. Der venter 2 herhjemme, imens at Tyrkiet spiller 2 dernede, og så venter der en sidste herhjemme. De modstandere, vi har, hvorfor er det lige præcis de hold, vi møder? Jamen, vi har valgt at sige, at vi gerne vil møde nogle forskellige spillestil, fordi de hold, vi møder i foråret, også har forskellige spillestil, og det er jo det gode ved Superligaen. Det er jo den mangfoldighed, og der er i Superligaen i form af mange forskellige stilarter. Og derfor har vi også valgt at møde hold fra 5 forskellige lande, fordi så ved man, at der kommer 5 forskellige stilarter, fordi hver land har sin egen kultur. Og så er der også nogle gange lidt de mulige kunst. Hvem er det, der kan spille på de terminer, hvor vi gerne vil spille i forhold til den fysiske planlægning, vi har lavet. Så det har sådan været lidt et sammensurium med, hvad er praktisk muligt, og hvad er det, vi godt kunne tænke os. Og der synes jeg, vi har fået sammensat et spændende program, men belært af erfaringerne fra i sommer, så skal vi nok ikke lade os nyde alt for meget resultat med træningskampene. Så vi går efter 5 kampe, 5 nederlag den her gang, eller? Altså, hvis det betyder, at vi får en bedre start, end vi gjorde i sommer, så kunne det være, at det var en god strategi. Det er jo altid sådan, at trænerne vil sige, når de har vundet træningskampen, så er det jo også vigtigt. Og når de har tabt, så betyder det ikke noget. Det handler om, at vi skal være klar, når dommerne flotter op til Superligaen, og så er det ikke så afgørende, om vi vinder eller taber træningskampen. Det har jeg i hvert fald erfaret fra efteråret.